Vi er nået til at sørge for ordet igen og runder dagen af. Så vil jeg lige sige, at jeg håber, mange af jer har lyst til at blive bagefter og lige at få det der drikker for lige op. Tak for det. Og allerførst tak til alle jer oplægsholdere, som har bidraget med jeres viden og informationer og konklusioner inden for rigtig mange af de områder her, som der skal arbejdes med inden for Energiplan Fyn i tiden fremover. Vi har alle sammen fået en masse guldkorn, som vi kan tage med os tilbage og tænke over og bruge i det videre arbejde, og jeg kan rigtig godt berolige jer med, jeg skal ikke gå det hele igennem endnu, men bare lige kort riste ned af, at vi via Jørgen Krag jo fik bekræftet, at vi skal tænke strategisk allerede fra nu. Det kan ikke nytte noget, at vi laver noget på en kort bane på 10-20 år, som så blokerer for noget til vi når i år 2050. Vi fik bekræftet, at forbruget af energi skal falde, hvis målsætningen skal lykkes. Og så var han også inde på, at netop Energiplan Fyn kan være katalysator for at komme videre i processen i praksis. Og det er også en væsentlig konklusion. Vi skal videre i praksis. Det kan ikke nytte noget, som der er andre, der også er inde på, at det hele bliver ved de store planer og skåltaler. Det er der så mange andre eksempler på. Nej, vi skal videre. Vi har fra SDU været omkring forholdet mellem fjernvarme, gas og biomasse, både med hensyn til værdi og økonomi og udledning. Og der var inde på muligheder og udfordringer fremover. Hvad gør man ved de store kraft-varmeværker, for eksempel? Og Energi Fyns side ser de frem til samarbejde, det er jo gensidigt. De har projekter, som vi egentlig mener, vi skal godt køre i fællesskab. Det er rigtigt, vi skal trække på samme ramme for at komme videre og komme ordentligt videre i processen. Landbrugets overskrift, det er, at landbruget er og vil være en del af løsningen. Det er rigtig fint. Der var en opsang til politikerne fra landbruget. Jeg vælger at tro på, at det var landspolitikerne. Det var det jo også. Det var jo, der skal jo være sammenhæng mellem de intentioner, at vi kommer med det indfra, og så den virkelige verden. Vi fik eksempler via Bionaturgas Danmark og landbruget, hvor de er sammen om de her biogasanlæg. Anders Andersen var inde på, at Energiplan Fyn var en vigtig katalogplan i forhold til studiemiljøerne, som vi jo allerede her til sidst har fået bekræftet. Og så havde han jo en vigtig pointe om, at energisektoren skal drive professionelt, også måske endda mere fremover. Og så fik vi nogle konkrete eksempler på projekter inden for elfærger og el- og gasbusser, så vi kan sige, at der er jo nok at køre videre med. Og så endelig fik vi jo så, som Anders Andersen var inde på, de studerende på banen til sidst. Og når jeg sådan lige kigger over salen, så er det jo også måske virkelig dem, der får størst glæde af det resultat, der i 2050 måtte komme ud af de her planer her. Slutteligt skal jeg sige, at her kan I jo se de aktører, som er med i Energiplan Fyn for nuværende. Og der vi vil gerne have flere med, der er brug for flere, så hvis der sidder nogen af jer derude, der ikke er med endnu, så tænk over det, om jeg egentlig arbejder her og kender i virksomhed eller andre, som kunne tænke sig at være med, så endelig bare sige til, så vi kan, som det blev sagt, vi kan trække på den samme ramme og nå de resultater, vi skal. Tak for i dag. Jeg vil slutte af med at sige, at der er kommet hjemmeside op og køre, altså Energiplan Fyn. Alle indlæggene herfra bliver uploadet der, og det bliver en fremtidig kommunikationsplatform omkring projektet, som bliver vigtigt for vidensdelingen. Der sidst vil jeg også lige præsentere Anders, der sidder over i hjørnet. Han er vores koordinator på der stopperne. Han er vores, han holder helt her. Det er godt, at giver med Filfald, han har arrangeret det her, og han er virkelig en blæksprutte i det her projekt med mange aktører. Og han er jo en god person at kunne henvende sig til, hvis man har spørgsmål og idéer, så ind over Anders med det.
Men ellers tak for tålmodigheden med at sidde og lytte så længe. Jeg håber, I føler, at jeg har fået noget med hjem. Det var ikke i dag, vi sad i runde borde og debatterede og udvekslede idéer. Det bliver der lejlighed til senere i forløbet. Men tak for nu.